alle sammen. Ja, jeg starter en kanal op i dag. Ja, den kanal hedder Black Raccoon. Og det her, det bliver, jeg har optaget på YouTube før med nogle af mine andre venner, men det her det er faktisk første gang jeg gør det alene, så det bliver sgu meget fedt. Og ja, jeg kommer egentlig bare til at fortælle i den her video, hvad det er jeg kommer til at spille på den her kanal, og hvad jeg kommer til at lave. Der bliver sikkert også noget med facecam og måske med PlayStation også lidt længere ude. Men vi kan bare starte. Så det første det er, at jeg kan godt lide at spille horror games. Så hvis det er at I godt kan lide Dead Island, som jeg spiller lige nu, så I kan stadig godt se med, at jeg spiller Dead Island, men jeg kan godt lide horror games. Og hvis I ikke kan lide horror games, så må I bare lade mig se med jo. Men jeg kommer til at spille meget horror games som Slender og Rust. Altså, jeg ved ikke lige helt om Rust er et horror game, men der bliver også et par stykker andre. Og ja, det ved jeg ikke lige hvorfor nogen er, men jo, der bliver nok noget med Among the Sleep og Outlast også. Ja. Men jeg tror først jeg vil dele nogle episoder ud i Dead Island, og så bagefter så vil jeg dele nogle episoder ud i Slender, tror jeg. Og så kommer der sikkert noget andet bagefter. Nogle skydespil eller sådan noget, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Men hvis det er jo, så kan I også skrive i kommentaren, hvis der er noget I gerne vil have, jeg skal spille. Og okay, der var en mine der, det var ikke så godt. Pis. Men jeg skriver i kommentaren, hvad det er, jeg skal spille. Nej, det var ikke det. Kom igen. Der. Ja. Hvorfor er der så mange? Der er mange mine der. Kommer du fra, mand? Ej, hvor er der mange. Kommer de også fra siden af, det er ikke så godt. Løb. Her var der mange. Hvor skal du hen? Jeg er her. Just two left. Down. Nej, der kommer en. Ja.
Vi tager lige det sidste tårn. Altså nogen der. Og så stopper jeg videoen, og så kan det være, at der kommer en video i morgen eller sådan noget. Det må jeg lige finde ud af, om jeg kan i morgen. Hvis det er. Men det vil være meget dejligt, hvis det var, at nogen af jer, eller ja, I lige gad like, eller drop et like, eller hvad man kalder det. Og subscribe. Det vil være en god start på den her kanal. Altså for mig. Og for jer, hvis I kan lige se med. Så ja. Ej, den der store satan igen. Ej, jeg har så meget liv, mand. Hvad jeg har her? Der kommer 2 af dem, what the fuck? Jeg tænkte i hvert fald godt XP der, lige for at dræbe sådan 2 af de motherfuckers der. Øj, der er min væk. Og så er der en, som der er stuck. Det er det ved, at spillet er bugget helt vildt. Au. Hvordan? Ej, okay. Gør lige sådan her. Der er mange. Ui, det var tæt på. Okay, der er 2 til. Vi tager bare lige de 2, og så stopper jeg videoen. Der. Ja, det håber jeg. Jeg håber ikke, der er flere. Okay. Værste trickshot ever. Ui. Ej, var der mange. Damn, der var en arm. Der røg hovedet. Der røg hovedet til. Ej, så jeg virkelig ikke den. Så er man da også blind. That's the last of it. Damn, that was loud. Men ja, tak fordi I gad så med. Det er der så med. Og du ser stærkt stok der. Og ja, I må gerne lige husk at drop et like og et subscribe, hvis det er I har lyst. Og det vil være en stor hjælp for mig, hvis I gjorde det, for det vil blive en god start på den her kanal. Så ja, see jer.